hold sammen, og velkommen til Gumble Gaming, og velkommen til den channel. I dag bliver en rigtig stor dag, fordi der skal vi slippe væk fra Papa Pictures Pizzeria. Og der er også mange, der er efterspurgt her på Gumble-kanalen, Gumble Gaming. Og nu skal vi til at klare det, og mange har sagt, Gumble, det er umuligt, spil det. Prøv at se, det kan jeg prøve det. Gumble for bare at spille det virkelig så vildt med sådan noget. Og ja, siden det kan man også have noget haft det. Det lyder da farligt, kan jeg se. Det er det bare så gøre. Men lad os se, det her, det skal vi bare nemt gøre. Prøv at se, det er bare nemt. Fuck mig. Så det er hans skyld. Din skyld. Okay, død. Loser. Okay, denne. Pizza, mamma mia, pizzeria. Mamma mia, pizzeria. Den ser ret svær ud. Det er sværere og sværere for mig. Det gjorde det ikke godt, men se, man kan altid bare hoppe herfra i går. Det er shit. Altså, jeg svæver, hvis det var i virkeligheden, så havde jeg været død. Vi klarer det. Men hvordan går det egentlig med os lige nu? Hvordan vi klarer det sådan noget? Hvordan vi klarer det? Hvor fanden var han? Han står i spejl. Er han her? Han er under ham nok til. Det er jo nemt. Der må virkelig ingen være. Det er jo tæt på at døde næsten hurtigt. Du tænkte lige, hvis jeg var der nu. Så er det gået amok. Nå, alt sammen, vi skal i dag. Gumkenøl. Og det er gumkenøl. Gumkenøl. Så ja, alle sammen, velkommen. Så ja, folkens, i dag, der skal vi hygge os. Jeg hader teenager. Jeg hader at have dyb stemme. Det føles så irriterende, jeg hader det også pinligt at være en mand. Når man bare gerne vil være sig selv. Dem der elsker at blive en mand. Jeg bliver ikke mand. Og så det så op en tog. Den lyder ikke så cool. Nå, alle sammen. Vi lyder allerede nice. Det lyder til at vi skal hoppe ud over her. Og siden der mange af jer har spurgt det her. Så hvis denne video den får 5.000 likes, så gør jeg det igen. Og det kan jeg love jer for, at det kan vi godt love jer for. Det kan jeg godt love jer. Okay, altså vi er tilbage på. Det er lidt tid siden jeg var tilbage på. Jeg er tilbage. Nej. Så må man ikke komme op til bordet. Papa pizza. Så gå ind og lave nogle pizza til mig. Tak. Okay. Sikke en sjov animation. Det var det. Nej, folkens. Det er jo tæt på. Jeg smadrer mig ud til hak. Tæt på. Tæt på. Det er jo tæt på, folkens. Vi kunne godt blive lige på der med død. Jeg svæver, hvis den her heldigvis. Nu river vi lige den her op. Så åbner vi sådan, bro. Så er vi kommet. Så kører vi. Okay, vi skal gå op her, folk. Vi skal stå videre lidt. Nu kan jeg se, hvor lang tid har vi filmet. 1 minutter. Okay. Folk, vi skal komme i gang her. Oh my god, alle sammen, de er bare ej, den snyder. Ej. Vi kan jo ikke finde ud af det her pis. Det er jo fandme tæt på.
Det er jo tæt på, folkens. Oh shit, no. Ej. Det der William også klar, han døde på mig. Ej. For helvede altså. For helvede, det er mig, der spiller gummene. Nej, det var Williams redigerer. Som han har lavet i 2018. Shit, folkens, vi var så tæt på det. Fuck, jeg var døde der. Den her måde så fucking svært at klare. Oh my god. Oh my goodness. For satans helvede. Jeg svæver